Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage til endnu mere nørdekampe på min kanal. EA har fuldstændig, altså jeg havde i hvert fald ikke personligt regnet med det her. EA har udgivet nye nørdekampe frem mod Champions League kampene nu her i løbet af ugen, som I kan se her. De starter altså allerede i dag, tirsdag, Champions League kampene forresten. Jeg glæder mig til det utrolig lang tid, virkelig. Bliver virkelig spændende at se, blandt andet den her kamp, Bayern vs. Arsenal. Kan Arsenal måske rent faktisk gå videre mod Bayern den her gang? De har eddermame med den mange gange her på det seneste. Jeg må faktisk sige, selv som Chelsea-fan, jeg er faktisk lidt under Arsenal. Men anyways, det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Vi skal altså bare i gang med at lave det her nøglekamp. Vi kan se, vi får en 45k-pakke. Stjernespillerpakke guld for klarten. Virkelig lækre rewards. Vi får også her en 25k-pakke premium guldspillerpakke. Endnu en 25k-pakke, en sjælden guldpakke. Og så to 15k-pakker i premium. Premium Jumbo guldpakken, som vi kan se hernede. Så ja, skal vi egentlig bare komme direkte i gang? Jeg vil faktisk sige, at jeg har lige tjekket dem igennem hurtigt for at se kravene, og EA har faktisk gjort det lidt mere udfordrende den her gang, end hvad de plejer. Det kan jeg faktisk godt lide, de gør. Det gør det lidt sjovere og lidt mere spændende at lave. Den første her, den er, så skal jeg sige, den er sådan rimelig fucking nem. Vi skal bare have en fra Benfica, en fra Dortmund, max 6 spillere fra den samme liga. Og så minimum 3 sjældne spillere, 79 vurdering og 90 i holderen. Det kan vi gøre virkelig. Det er nok den nemmeste af dem alle sammen, der er her. Og det er faktisk det er sjovt at sige det, fordi at for sådan 3 uger siden, så var der nemlig også en, der var lavet på den her måde her. Og det var den sværeste af dem alle sammen. Så det siger selvfølgelig bare sådan lidt om niveauet. Så vi skal have en spiller. Jeg tror, at vi tager en, vi ikke kommer til at bruge ham her. Merino her. Lad os gøre det sådan. Og så går vi ned til ligaen også og finder en spiller fra Benfica. Hvem har vi her? Vi har ja, vi har ham her, Jimenez. Så vi sætter dem ind, og så er ligesom the key egentlig, eller andet sted her, bare at sørge for at fylde den her ene side ud med Bundesliga spillere og den anden side ud her med Liga NOF spillere. Så det kan vi lige så godt hurtigt få med det samme for taget hul på. Lad os bare tage højre midt fra Liga NOF. Jeg ved ikke, om vi har nogen. Okay, der har vi så også en fra fra Benfica. Højre bak har vi ham her. Center bak har vi nogen der. Kun sølvspillere. Okay. Jeg tror, at det kan gå. Jeg skal lige lidt tjekke om ham, at han går for noget. Fordi hvis han gør, så vil jeg selvfølgelig hellere sige, okay, han går for 900, mindre end 900 coins. Så det er fint. CM her har vi altså Rodriguez. Det bliver så lidt et problem med ham her, Carlos her, eller Gallo hedder han så. Ikke for fuld kemi, men det tror jeg sådan set godt, vi kan klare alligevel. Hvad hvis vi har ikke en målmand fra Liga NOS egentlig? Jo, det har vi faktisk. Lad os tage et Beto så. Det burde gerne... Ja, det ved jeg ikke engang, om det hjælper på det. Det finder vi ud af i hvert fald. Lad os gå videre til den anden side. Bundesligaen først. En CB, det kan være hvilken som fucking helst. Altså, det er egentlig gerne sørge for, at de sådan giver okay kemi. Det tror jeg godt, vi kan klare. Vi har ham her. Venstre back. Ja, vi kan vel egentlig lige så godt tage... Nej, vi skal faktisk sørge for at have sjældne spillere. Det var godt, at jeg lige kom i tanke om det, så lad os egentlig bare gøre det i stedet for. Vi har allerede... det var så den tredje sjældne spiller med mange. Jamen, det er fint nok så. Det passer perfekt. Vi har ikke nogen venstre midt fra Bundesligaen. Okay. Har vi nogen angriber? Eller ja, det har vi selvfølgelig. Huntelaar. Vi skal gerne bruge 8 holderen mere. Det kan godt blive presset. Hvad hvis vi nu lige tager Ramos i stedet for inden? Og så tager vi bare en... Eller en random midtbanespiller. Kan det gå op? Please sige, det gør i hvert fald. Lad os tage Sidney Sam. Går det op? Okay, vi mangler så vurderingen på holdet nu. Fair nok, der har vi. Der hjælper det så ikke, vi har med Gallo her. Hvad fanden kan vi egentlig gøre der? Kan vi ikke bare sætte den? Har vi ikke en portugisisk centerback egentlig? Bare sådan, altså generelt en portugisisk centerback. For det tror jeg faktisk godt, vi kan klare den på. Så vi har... Ja, transfert for... Jeg er stadig... Åh, for fuck's sake. Okay, højre bak. Bedre højre bak. Vi har Cancelo. Hjælper heller ikke på det. Ham her. Nej, okay. Vi er der næsten. Jeg kan mærke, at vi næsten er der. Lad os se det sådan. Har vi ikke en eller anden sådan... Altså, en CM fra Bundesligaen. Come on. Altså, at det er det, jeg sidder og har problemer med lige nu. Come on.
smider kampen ind. Come on. Ja tak. Bum. Videre. Det er, wow, jeg brugte sådan 3 minutter for lang tid på den her squat building challenge. Anyways, vi har klaret den. Videre. Bum. Jeg gider ikke spille min tid. Bayern versus Arsenal her. Vi har en spiller fra Bayern, en spiller fra Arsenal. Minimum 3 forskellige ligaer faktisk. Og så 4 sjældne spillere minimum. Også 81 vurdering, det kan i sig selv godt gå hen og blive i hvert fald en lille bitte udfordring. Så lad os starte med at tage en angriber. Vi tager bare den højst rated, vi har. Eller en angriber, en Arsenal-spiller. Vi tager bare den højst rated, vi har. Det er altså Giroud. Og så skal vi faktisk ud og investere i en Bayern-spiller. Fordi så vidt jeg ved, så har jeg faktisk ikke nogen i klubben. Venstre vinge. Bayern München. 2K. Vi kan godt finde ham til 2K. Okay, jeg tror faktisk, vi gør det sådan, så... fordi så har vi allerede et nice nok link der. Hvor meget kan vi få ham fra? 1500? 1700? Måske 1800? Ah, come on. 2K i hvert fald. Ja, 2K har vi ham der. Eller hvad? Nej, okay. Han forsvandt, så... 2100. Der har vi ham i hvert fald. Håber jeg da på. Ja tak, vi har ham. Så ham sætter vi ind på holdet. Så han linker i hvert fald op. Havde vi andre spillere, der sådan... kan linke op nu. Så hvis jeg går ind og kigger på f.eks. offensive midtbanespillere her, Premier League, der har jeg ikke så mange, okay. hvad hvis vi egentlig bare tager Bundesliga-spillere på resten af pladsen, burde det egentlig ikke virke? Fordi vi har, altså hvis vi så har en loyalty på mange af spillerne, det tror jeg faktisk godt, det kan. Jeg skal selvfølgelig lige sørge for at have stadig have højt rated spillere inden, på grund af, der er den der, hvad hedder det... det der er krav på, men altså det ser egentlig ud til, at vi sagtens kan gøre det sådan her. Wendell der. 2 centerbacks igen, jeg tager bare de 2 højeste, jeg har. Højre back. Virkelig? Så tror jeg faktisk bare, vi kan gøre det sådan her. Nu har vi det sådan her. Ja. Vi har lavet den holder, vi skal bruge. Hvis vi sådan set bare har en målmand ind, går det op så? Hvis vi bare tager en målmand ind, der skal være fra en hvilken som helst liga, så bare være den højst rated målmand, vi har. Consigli. Ja, det går sgu op. Okay. Nå, men det var... wow. Det var virkelig overdrevet nemt. Godt så. Jeg troede, jeg skulle ud og tænke, fuck, jeg skulle lave en mega sygt hype, og skulle købe 5 milliarder spillere og sådan noget. Nej, det skulle jeg jo mig ikke. Jeg skulle bare fylde Bundesliga-spillere på resten af pladserne, så... okay. Nej, men jeg klager ikke. Videre til den næste liga. Jeg var Xavi versus Ajax, og her tror jeg igen, jeg har et problem, fordi... jeg har ikke nogen liga Warszawa spiller, men det finder vi selvfølgelig ud af. Lad os gå ned og kigge, vi har ekstra klasser her. Warszawa, fuck, jeg har ikke nogen. Erstevise har jeg heldigvis mere end rigeligt med fra Ajax. Max 4 nationaliteter og minimum 75 i vurdering, altså 85 holderne også. Så det er egentlig ikke fordi den er super svær heller. Vi skal bare have fat i den der liga Warszawa spiller, og jeg er bange for, at det godt kan blive dyrt at købe ind. Men det håber jeg i hvert fald ikke, at det er. Lad os gå ned til ekstra klasser her. Den polske liga, Legia Warszawa. Lad os se, hvad er det? Hvad kan man finde til? Okay, du kan faktisk... wow, okay, du kan finde til her, men det er så lav rated spillere. Hvad med guldspillere? Ah, come on. Virkelig? Okay, 2K kan vi finde ham her i hvert fald, som ser ud til at være den eneste. Som også bliver ser ud til at blive købt hele tiden. Det var da et pænt fucking irriterende. Ham her? Ja tak, vi får en spiller. Okay, så ham kan vi sådan passende bruge. Og jeg tror endda næsten... jeg tror faktisk bare igen, vi kan gøre det sådan, bare ved at sætte resten af spillerne ind fra den samme liga rundt om ham. Jeg tror ikke engang, vi skal til at ud og lave et andet mega stort besvær ud af det. Lad os gå ind på den her i hvert fald. Lad os få den der... Ajax spiller ind, og ham her også med det samme. Vi har i hvert fald ham her. Så tager vi Erstevise, og her skal vi så egentlig bare fyre på af spillere, tænker jeg. Jeg tænker sådan set bare, det er det, vi gør. Hvad hvis Schöne går derind egentlig? Og så Convoy herover. Ja. Rating er der også, så jeg tror faktisk bare, vi kan sætte en hollandsk midtbanespiller ind herpå. Kan vi ikke det? Kan vi ikke tillade os det? Det kan vi sagtens. Den går hjem. Nice. Så er det så bare en tilbage her. Og det er så den mest tricky af dem alle sammen også. Vi gemmer det bedste til sidst i hvert fald. Vi har en spiller for Anderlecht, en spiller for CD. Det ved jeg i hvert fald, det kan jeg sagtens klare. Men der skal være præcis 11 klubber. Det vil sige, alle 11 spillere skal være fra forskellige klubber alle sammen. Minimum 76 i vurdering og minimum 88 holderen. Jeg tror, vi kan være heldige at klare den på, ligesom jeg gjorde før med Ajax, også bare
ved eller ved de andre også bare ved at smide spilleren fra samme liga, men bare sørge for, at de alle sammen er fra forskellige klubber. Det tror jeg faktisk godt, vi kan tillade os. Lad os i hvert fald se her. Vi har først og fremmest fra Pro League, har vi nogen fra Anderlecht. Eller det ved jeg, vi har. Vi har rigeligt med derfra. Dem tager vi ind og fra den russiske liga. Zenit St. Petersburg, okay, der har vi også. Der har vi rigtig mange fra. Der har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 spillere fra. Så det er også, det er mere end rigeligt. Så lad os tage, det er voice crack der alligevel. Lad os tage ham her ind. Og så lad os se, kan vi ikke bare fyre ham herop? Fordi så skal vi igen, som jeg sagde, bare have russisk ligaspiller på resten af pladserne. Bare sørge for, de fra forskellige klubber. Der har vi allerede en til forskellige klub. en til her. Hvad med venstre midt? Ja, en til. Offensiv midtbanespiller. Jeg ved ikke, om vi havde en fra samme klub som Popov. Det finder vi i hvert fald ud af. Det havde vi ikke, nej. Så langt, så godt. CB, der har vi Naldo, han kan også gå. Ham er han lav rated, men jeg tror, at han kan gå. Casrido, der har vi så ikke nogen. Okay. Målmand. Ja, der har vi ham her også. Okay. Ja. Så vi skal jo sådan set bare have en venstre bak. Fra whatever klub. Et eller andet sted. Er det ikke bare det, vi skal? Er det egentlig ikke bare det? Jeg tænker, vi sætter sådan en som, jeg ved ikke, hvem har vi? Olsen kommer aldrig til at bo om nogensinde. Okay, vi er så en klub for meget. Hvor er det henne? Men er jeg retarded lige nu? Hvorfor kan jeg ikke se, hvor den sidste klub? Nå, okay, vores venstre midter, højre midter fra forskellige klubber fandt jeg så lige ud af. Okay. Så skal vi hele vejen ned til den russiske liga igen. Det gør vi da bare lige hurtigt. Havde vi en anden, vi har ham her. Går det op? det gik op. Yes. Og den er altså hermed klaret. Det var rimelig nemt. Stjernespiller pakke guld i hus. Vi har 5 pakker, der skal åbnes. Lad os komme direkte til dem. Første pakke her, premium hjemme guldpakke. En 15k pakke. Hvad får vi med den her pakke her? Vi får i hvert fald 3 rare spillere. For at teste ikke lige der fra Barcelona. Okay. Ikke dårligt, han er i hvert fald højt rated. Kan vide, om han egentlig går for noget på grund af den der squad building challenge der. Vi har også ham her fra Sporting Gijón, og jeg tror faktisk, han går for noget på grund af squad building challengen. Hold da kæft! Han går for, han den billigste, det er 8,7k. Hold da kæft! Wow! I'll take it! Allerede en rimelig decent pack fra starten af. Du ved også bare, at det er slemt, når du jubler over at få en sølvspiller, fordi du ved bare, at det bliver din bedste spiller i alle pakkerne. Eller ikke den bedste spiller, men den der kommer til at sælge for mest. Det er sådan lidt sad et eller andet sted, men okay. I'll fucking take it. Videre til næste pakke. Premium Jumbo guldpakke. Vi får en walkout. Ja tak, vi får en walkout. Hvem bliver det? Kom så, EA. Kom så med det. Hit me up. Ikke et særligt stort flere, men okay. Det bliver Tyskland. Højre bak. Philipp Lahm. Ved du hvad? Ved du hvad? Det er fandme i orden, vi får en walkout. Endelig får vi noget godt i de her packs her. Jeg vil med at sige, efter hver eneste fucking gang, jeg laver squadbuilding challenges, så sidder jeg og siger, jeg kan ikke få noget godt hver gang. Tak fordi I tog med alle sammen, når vi ses. Endelig, vi får en walkout. Og det er 15k-pakken endda. Hold da kæft, hvor er det lækkert. Hvad skal der ske? Vi får det på. Vi får det på. På video. Hold kæft, hvor er det lækkert. Og ja, endelig siger det, jeg ved godt, at han ikke går for en skid. Lad os bare tjekke, han går for sådan 15k eller sådan noget, måske. Ja, 20k går han for. Ja, præcis. Så det er ikke den dyreste, men ved I hvad? Jeg er så ligeglad, fordi bare den der excitement, man får over rent faktisk at pakke noget godt, det er simpelthen den fedeste følelse. Så jeg er pænt godt tilfreds allerede der alene, og det er i 15k-pakken endda. Det havde jeg virkelig ikke forventet, men jeg tror, hvis EA fortjener et tak for en gangs skyld. Anyways, videre til 25k-pakken her. Kan vi følge trop? Desværre ikke nogen walkout her. Hvad får vi den her gang? Vi får Lovren, så det er jo fra Liverpool her. Ikke ligefrem det bedste, for jeg tror det var Bellerin, vi havde der. Damage kunne have været decent også. Ellers ikke noget specielt. Fik selv resten.
Anden sidste pakke her, endnu en 25k pakke, premium guldspillerpakke, ikke en walkout desværre, får tre rare spillere. Det ligner Brooks fra Hertha Berlin, ikke lige fra den bedste spiller, og pack for Musa Sow, nemt det fine spillere, men går ikke rigtig for noget. Vi gemmer alle sammen i klubben. Og så har vi altså til sidst her, stjernespillerpakke guld. Det er en 45k pakke. Vi har fået larm, og jeg er egentlig godt tilfreds allerede på det alene, og jeg forventer, at jeg kan få noget godt i den her, men kan I please give os et eller andet godt i? Kom så, vi åbner pakken. Det er en... Wow. To walkouts på en. Hvad sker der? To walkouts. Jeg kan ikke tro det. Vi får en tysker igen. Nej, det er en belgier. Det er det brøgne. Hvad skal der ske? Vi får to walkouts på en fucking nøglekampe. Nej, hvor det vildt. Jeg er done. Vi ses alle sammen. Tusind tak, hvis man er sammen. Vi ses. Wow. Jeg er så hype for det her, egentlig. Hold da kæft. Wow. 88 rated. Det er brøgne. 2 88 for walkouts. Han går for over. Hold nu kæft. Hvad sker der? Han går for over 120k. 140k. 140k er der bud på. Hvad sker der? Nej, hvor det egentlig vildt. Det kan jeg ikke. Nej, og jeg får altid shit på de her packs her, og så får jeg to walkouts på en. Nej, hvor er det fedt. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kan huske, at jeg sidst har været så glad for at åbne packs. Nej, hvor jeg elsker jer, EA. Hvad skal der ske? To walkouts på fem pakker. Det kan jeg slet ikke. Overhovedet ikke. Kom over det der. Wow. Hold da kæft. Det må jeg sgu nok sige. Det er i hvert fald, hvad jeg kalder en succesfuld pack-opening et eller andet sted. Succesfuld nørdekamp. Tusind tak for det, EA. Nå, jamen det var da en lækker video. Det var da, woohoo. Yay. Jeg ved ikke, jeg skal sige. Jeg tager for ord. Nå ja, og lad os ikke glemme ham sølvspillen. Wow. Hvad sker der? Wow, det må jeg sgu nok sige. Hold da kæft. Nå, jamen, det var vel, hvad jeg nok ville kalde en succes. Hold da kæft. Det er overhovedet ikke forventet. Jeg var også bare sådan, inden jeg åbnede pakken, var sådan, altså, det kan give mig, hvad end det har lyst til et eller andet sted, fordi jeg har fået larm, og det var sådan, nok i selv, det synes jeg var fedt i sig selv. Så fyrte jeg mig lige det brøgne også. Det må jeg sgu nok sige. Nå, jamen, tusind tak fordi I så med alle sammen. Jeg håber virkelig, at I har nydt videoen. Jeg har i hvert fald nydt for en gangs skyld. Virkelig meget åbne packs, det plejer at være meget skuffende, når man gør sådan, så plejer man at blive meget ked af dem, når der er packs, men det har jeg sgu nyt for en gang skyld, så ja, tusind mange tak fordi I smadrede sammen. Hvis I nød videoen og gerne vil se mig lave endnu flere af de her nøglekampe, så glem selvfølgelig ikke at smide like på videoen, nu er jeg i gang. Hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Jeg laver de her nøglekampe hver eneste gang, de udkommer. Jeg laver altid nøglekampe, det kan I altid forvente at se på min kanal, så hvis I elsker at se squad building challenges, så i hvert fald, altså, så ja, så har I sgu fundet det rette sted, specielt hvis I elsker at se godt packlog. Okay, så har jeg nok ikke fundet det rette sted, men i dag var vi heldige. Lad os sige det sammen. Anyways, tusind mange tak, fordi alle sammen var det sammen. Og vi ses!